Hej og velkommen til. I den her video vil jeg fortælle om, hvordan I logger ind på Office 365 og hvordan I laver grupper i jeres teamsamarbejde. Det vi starter med, det er at gå ind på eucnord.dk og ind under EUC Live. I har selvfølgelig ikke en, der hedder Webmail, og I har heller ikke en, der hedder Intranet, så I trykker bare EUC Live. Så vil I blive bedt om det er en personlig konto eller jeres arbejds- og skolekonto. Det er jeres arbejds- og skolekonto. Jeres mailadresse eller jeres login, det er jeres bruger, som I har fået på af skolen, @euclive.dk, og så er det adgangskode, som I plejer at bruge for at komme ind på nettet, på skolen osv., tryllehat eller hvad nu I bruger. I åbner jeres Office 365. Hvis den ikke kommer ind i jeres mail, går I herop i app-ikonet og går ind i mailen. Når I er inde i mailen, så vil der komme en, der hedder grupper, og jamen, I kan trykke plus, så opretter I en gruppe. Og vi tager en standardgruppe. Vi vælger et navn. Den laver straks en mailadresse. I kan tilføje en beskrivelse. I kan jo også vælge, at I synes det der bare for at, og alt muligt, det var for svært, så I prøver noget andet. Den kommer og siger, om den er tilgængelig, eller den ikke er tilgængelig. Offentlig eller privat. Jeg vil vælge kun privat. Sprog det er dansk. Og send kopier, osv. osv. Så opretter I den her gruppe. Og I trykker opret. Nu fjerner jeg den bare lige. Og går ind i en af mine grupper. Det kunne for eksempel være den her. Når jeg opretter gruppen, så kan I tilføje medlemmer, og der skal I så tilføje de lærere, der er tilknyttet jeres hold, og selvfølgelig hinanden. Og når I har tilføjet hinanden, og I har tilføjet lærerne, så har vi en hel masse ting, vi kan arbejde sammen om. Vi har nogle samtaler, men vi har også nogle filer, og det her, I skal gemme jeres projektbeskrivelse med mere. I har en notesbog, I kan arbejde sammen med, og det er så herinde igennem, at I vil også oprette en planer. Det hedder planlægning, og så videre, så videre, så videre. Men det kommer vi til i andre videoer. Det, der er vigtigt, det er, at I får oprettet den her gruppe, jeres gruppe, sammen, og I får tilføjet lærerne, så lærerne kan følge med i og være med på sidelinjen, når I laver jeres projekt. Det var en lille hurtig video. Tak fordi I kiggede med.